Godmorgen. Pausen tog det helt af. Og så gik det ind i udskabet, sådan, ej, kunne vi se, hvad var der lige sket der, ikke? Og hvad fanden er det her for noget? Så! Der er sgu gulvtæpper. Ja. Frank Megabody og Palle Jorg har egne tæpper. Ja. Se, med egne tæpper og egne røde barstole. Det holder. Altså, vi startede med at købe tæpper og barstole, så sagde vi, sådan skal det lyde. Ja. Hvordan får man det til at lyde som sådan? Ja, det er det. Ja. Og det gør det. Det må være glødende. Det er godt afgivende. Altså, det der for... altså, hvis vi står her, er sandsynligheden for, at lyde som jo det her, står der. Ja. Det er jo faktisk en effekt, når jeg forsvinder. Ja. Bare... og så skal jeg bare sørge for, at der er med at slukke kameraet. Ja, det er jo det. Jamen, er det ikke det, der hele, der er sådan... altså, man kan sige, der er jo lidt... Det, jeg kan lige huske, at jeg tror, at hvis vi skal, så skal vi bruge det nok. Lige tage to skruer af, hvor til at finde en bordmaskine. Så jeg spiller med gennem forstærker, det er ikke sådan for at få dem til at lyde lidt mere. Okay. Ja. Det må vi lige tage. Altså, jeg har ingen problemer med at sådan lave dem lidt mere sømmer. Og du sætter bare i 1 og 2. Ja, tak. Og faktisk, de tager 3. Det er så smukt. Og det kan ske. Det gør det så ikke, men det er ikke 3. Det er ikke brugt, det giver sådan lidt. Og så har jeg tænkt på en ting, men det kan du lige, hvis du ruller kablet ud, hvis du kan lide en taske. Og så kan jeg andre også byde af. Jeg har faktisk tænkt, om jeg skulle præsentere nummer. Altså få sådan et eller andet sted at underbygge og gøre det lidt anderledes. At hver nummer, ikke langt, vi er ikke ude i den anden historie, og fortæller 30 sekunder om nummeret. Det er også noget af det, vi gør. Ja. Hvor var det? Jeg kan altid tage det fra, for det er ikke noget med. Jeg skal lige stemme først. Tid til at lege, men harmonium er jo, at inden at man for alvor kan udtrykke sig i den store kunst, så skal man have en håndværker. Den her fra bageren i Stilling, det er nok den bedste håndværker, man kan få i kommunen. Lidt ost, klovborg, jeg er nødt til at nævne det, ikke for at reklamere, men fordi den er bedre end alt andet. Og så naturligvis lurepakket i den smørbare udgave, for ligesom at kan få kastet tingene ind. Hvor han kravler rundt og ruller tæpper sammen. Tæppemandens sang.
paradise. When I invite for a ball, they put up their equipment at the end of my hall. And now it's you I need to feel completely Jeg er fuldstændig ligeglad med, hvordan den lyder. Jamen, ja. Bare lyder fedt. Jeg gør ikke noget sådan effektmæssigt eller noget. Jeg spiller jo bare helt vildt forstærker, og så giver den måske sådan lidt mere. Jeg kan forstærke med lidt smule sådan fjeder eller på, så den har sådan de der, specielt de der nogen. Hvilket jakken på, når du præsenterer? Vi kan også lige lave den. Jeg kan prøve, som jeg kan huske den. Der findes også en dansk tekst til Piece of Advice, som handler om at stå op på om morgenen og bare skal skide helt vildt. Og så sidder man ude på lokummet også. Jeg laver en dansk plade. Jeg ved det godt. Det er den plade, vi Thomas. Skal jeg nævne titlen? Nej, det synes jeg ikke. Nej, det skal jeg lade være med. Den kører. Den kører simpelthen bare. Så skal jeg jo lige tænke så meget. Jeg sætter på stille ja, jeg skal ikke. Som handler om, at man pludselig en dag vågner op. Man opdager, at man i en relation til et andet menneske eller til flere andre mennesker, gennem årene har lavet sig selv så meget om, at man... I really do. Det er sådan... Jeg synes ikke, der er noget for meget der. Hvad du? Altså, det er rum. Det er rum, du tænker på, ja. Og det er fordi, typisk, hvis det er sådan noget YouTube noget, ja. Så er det jo på sådan nogle højtaler, man gør det. Og der kommer der ikke så meget... Besides, and every touch compromise to me. I wish it wouldn't be. Act the way I feel. I wish I could make you understand. I'm not this kind of man. Du kan nok for høj i forhold til klaveret. Du må gerne lige kæmpe lidt. Love to give to you. For høj. I really do. I really do. All my feelings, cold as ice. And every touch of my heart. For a brand new start. You see, we are making a bad tragedy. You made, and promises can be sold. Men det har jeg også. Ja, du styrer det sådan lidt selv. Jeg vil sige, at det er for højt, men det kan jo ikke rigtig godt meget ved. Nå, det var ikke for højt. Det er det der med, altså, det der medie, og den her, det er stedet, man hører det, der skal det bare... Igennem? Ja, der skal det egentlig bare sige noget. Det er det. Velkommen, tak.